der er en sidste finalekamp i Ring A i U19. Letsværvægt ledes af Finn Bryl, og i rødt hjørne har vi Tobias Bøjsen fra BK Sankt Jørgensen fra Bro. Og han skal møde fra det blå hjørne Mark Vigil fra Græsted til Lejebos. Første omgang. Anden omgang.
Ringen fri. Tredje omgang. Sådan, Mark. Mark! Mark! Kæft, hvor er det at sige den der. Sindssygt, han er på vores bakklæs. Han er vild nok. Han er syg nok, Mark. Og det står lige stille. Står helt stille. Der er en sidste finale kamp for det års handboldkamp her i Ringa i dag. Læsø vinder 19. Rødt Jørgen opgiver. Vinder Mark Viking Græsted i Ringa. Der er guldmedaljer. Vinder t-shirts, håndbind og tandbeskytter til vinderen Mark Viking. Og det er fra Vision Sport, der er sponsoreret. Der er en sølvmedalje, lidt